Okay, velkommen. Hej derude, og velkommen til den her video, hvor at, vi forklarer om, hvad fanden GH er, fordi at, ja, der er ikke rigtig været en video, hvor vi forklarer lige ud af posen, hvad fanden GH det er. Der er meget tvivl om det. Der er rigtig meget tvivl om, hvordan man kommer ind og sådan noget og sådan noget. Men det der med GH, det er, vi kan lige sige, det startede ud med, at det var mig, og jeg fik en idé omkring, at vi skulle lave sådan noget server her. Shit, så jeg snakkede med Tans, og så snakkede med Benny, og så kom Gex med det, og så fik vi lavet det her GH. Og det skulle egentlig bare være en server, hvor vi spillede sammen, og så kunne vi optage på kryds og tværs. Det skulle faktisk ikke være sådan en, på den måde med navn og det hele og sådan noget. Men det skulle ikke være så seriøst, det skulle være noget rent hygge. Ja, og så blev det rykket over i, det vi skulle kalde GH, og så kom der logo på, og så blev det vildere, og det skulle slet ikke være hen det med logo, det var mere sådan, at man kunne se, at vi spillede, altså vi spillede på den samme og sådan. Ja, det er rigtig nok, så de ikke kunne spørge om, så hvis vi optog, så kunne de ikke spørge sådan, hvordan kommer vi ind på den server, I sidder på og sådan noget. Så vi vil lave det til sådan bare opmærksom for at sige, okay, det er GH det her, og man kan ikke komme herind sådan. Men det her, vi åbenbart ikke fået godt nok ud, og det er det, vi skal med den her video her. Ja, pap. Der har været lidt drama. Det er ikke fordi, vi det er ikke fordi, vi gerne vil have, altså, at vi ikke vil have folk herind på, hvordan skal vi lige forklare det? Det er ikke Minecraft det her, altså, I kender nok godt Minecraft, og der har været lidt danske server med det osv. Det er ikke det, den her server går ud på, at, altså, at skaffe YouTube ind og få kontakter på kryds og tværs på den måde. Det er ikke det, der er meningen med den her server. Det er det også, der allerede snakker sammen, som er venner og så videre, som bare godt vil spille Minecraft sammen med, i forvejen. Det er et lukket community, ikke? Og det er et lukket community, ja. Det vil sige, at man kan ikke ansøge, om man kommer ind. Man kan ikke, altså, det hjælper ikke at skrive til os og så videre, og spørge, om man kan komme ind. Og det er ikke for at være, at mange af I tænker så, åh, det er nogle egoistiske svin, og fuck, hvor er det i nederen og sådan noget. Men det er fordi, vi gider ikke til at bruge tid på at kigge igennem ansøgninger og alt det der. Det er ikke det, der er med den her server. Det er ikke sådan noget public noget. Heller ikke lyst til at spille sammen. Der er heller ikke nogen, det er bare ren vanilla, så hvis der kommer nogen ind, som vi måske ikke rigtig kender, og de begynder at fuck serveren op, det kan godt være, der er, altså man ved jo ikke. Nej, og TNT og sådan noget. Der er bare, du ved, er ond. Ja. Off cam, ikke? Altså det ved man jo ikke. Så vi vil rigtig gerne have, at der er nogen, vi kender. Så den måde, man kommer ind på gravet hul lige nu, det er, at vi anbefaler en eller anden person. Og så stemmer alle, som er inde på serveren lige nu, om de vil have den person ind eller ej. Og man kan ikke blive anbefalet. Altså hvis man skriver til os, man kan blive anbefalet, så er man overhovedet ikke den liga. Altså fordi det kræver, at man kender os. Altså som venner eller kollegaer på en eller anden mystisk måde. Altså Sodas Fætter kommer jo heller ikke ind, fordi han laver ikke YouTube. Det er nemlig en af de andre regler, der er. Så, ja, ja. Man skal være aktiv, tænker på min streamer fætter. Eller optager. Birk for eksempel. Han er da Birk ikke kommet her, fordi han har ikke nogen YouTube-kanal. Han har ikke meget og Gex video rigtig meget, men han har ikke nogen YouTube-kanal, derfor så lever han ikke op til kriterierne. Nej. Og hvis man skal kende en også, og så bliver man måske helt uopfordret taget op ind i den her gruppe her, hvis man er nice, og så kan man blive stemt ind. Hvis ikke man bliver stemt ind, så kommer man ikke ind, og der kommer ikke til at være nogen omstemning eller noget BTV eller lige præcis. Du har en chance for at blive stemt. Man kan sige, at der har allerede været i hvert fald 2-3 stykker, hvor at der har været nogen, der godt kunne komme ind, nogen der ikke kunne. Ja. Og de får så ansøgningen afsted, eller de siger så, vil du være med ind og spille her, og så kan de så sige ja eller nej. Men vi har så stemt om dem, og det er nogen, vi selv har fundet. Det er ikke nogen, der har prøvet at komme ind på nogen måde. Nej, det er i hvert fald, hvad vi ved af. Og det er bare nogen, der er kommet op på den gruppe der, hvor vi så siger, jamen han kunne da være interessant, og ellers så kan man sige, ja, det er sgu ikke lige mig. Kan vi nævne dem, eller skal vi bare få give et eksempel på? Nej, det kommer hen ad vejen. Fordi det kan godt være, de siger nej, det er ikke sikkert endnu jo. Vi har bare stemt indtil videre. Men bare lige for at få det ud til alle, det er sgu ikke for at skabe negativ, altså for at være negativ og alt det der. Det sådan er det bare, altså jeg tror bare, I har misforstået det, at jeg der tror, der er sådan noget public noget, og det altså. Ja, vi bliver nødt til at skære ud i pap, fordi altså, der er bare folk, der bare hele tiden er utilfredse også. Nu har vi lavet, hvor det er afstemninger, selvom det er åndssvagt, men det er afstemninger, og så er det bare det, der afgør det. Ja, og det handler ikke om, det er faktisk lige meget. Om man er sindssygt vild til Minecraft, og fuck, kan alt i Minecraft, eller om man er piss noob til det, og ikke fatter en skid. Det har ikke noget med det, om man kommer ind eller ej. Altså, jeg har i hvert fald fået nogle beskeder med, og sådan noget, på at tjekke dem ud, de er jo meget bedre end dig, og blablabla. Det handler ikke om det. Det handler heller ikke om subs, om man har mange subs, eller lidt subs. Det har overhovedet ikke noget med det at gøre. Den har jeg også sit for i hovedet. Hvorfor du ikke på GH? Du har kun 5.000. Ja. Det er ikke noget med det at gøre, altså. Det er jo så, fordi vi synes, Tanser er nice, og fordi Tanser er med til at skabe konceptet. Og det samme med nogle af de fremtidige medlemmer, der kommer ind, som vi ikke snakker om lige nu. De har heller ikke betragteligt store. Jo, på en måde er de store,
men i forhold til så mange andre der hegn. Nogle de er store, andre de er små, ikke? Og det har ikke noget med det at gøre. Det har bare noget at gøre. Det helt skal være nogen, vi kender, og vi kan filme sammen med, og som lige vi står ruder på. Ja. Nogle vi synes er dejlige at kende, ikke? Det er i hvert fald lige vigtigt at få det ud. Og ja, jeg tror faktisk bare, det var det. Så lad være med at skrive til andre YouTubere og sådan noget. Er det ikke synd, at du ikke er inde på GH, og det var alle, du ikke kunne komme her og sådan noget? For det er ikke sikkert, at de har fået nogen invite. Så lad være med at gå hen og skrive til alle mulige andre YouTubere. Hvorfor er du ikke inde på GH og sådan noget? Hvis jeg var YouTuber, jeg ikke var herinde, og jeg fik den smidt i hovedet hele tiden, det ville fandme også være irriterende, tænker jeg. Jeg ved, jeg er please, ikke spam. Nej. Andre folks videoer. Ham her skal være med på GH. Okay, nej, det er dårligt. Det er bare, det, så man, så altså, man kan godt blive taget op til en afstemning, men jeg tror, man vil, at den er meget lille. Det er det. I tilfælde af nedernhed. Ja, det er ikke lige det, vi skal snakke om, men ja. Hvis nu Soda, han for eksempel gerne vil ind, ikke? Vi skulle stemme om ham, ikke? Og han er helt vildt, så jeg godt sige, så man måske få en ja. Ja, og så fem nej, for eksempel. Fem nej, ikke? Og så kommer han Soda ikke ind. Nej. Også selvom han måske er flink nok og god til Minecraft. Ja. Så det var det. Konceptet. Ja. At vi finder medlemmerne, og man kan ikke ansøge, og der er ikke nogen ansøgning, der er ikke nogen måde at komme ind på. Du kan måske være heldig, du kan være, du aldrig får chancen. Sådan er det. Det er ikke public, det er lukket. Man har én chance for at bestemme dig. Ja. Det er den lukkede afdeling, det her, ikke? Det er lige meget, om man har én chance, det ved folk jo ikke. Nej, nej. Det er jo lige meget. Folk, de finder aldrig ud af, om de har været op og bliver stemt på eller ej. Det skal finde vi ud af. Så, ja. Det var lige for det ud, så tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, hvis I har nogle spørgsmål, så må I gerne skrive dem under videoen, så skal jeg prøve at gå rundt på de andres videoer og svare også, hvis der er. Jeg prøver også at svare, hvis jeg får nogle, jeg kan svare. I svarer på mine også, ikke? Ja, jeg skal nok svare på Gex, så I spørger bare, hvis der er et eller andet, så skal jeg nok lige gå ned og svare. Spørg Soda, ikke altså? Bare spørg Soda, fuck Gex, bare spørg Soda. Så ja, vi ses derude. Ses! Ses! Ses!